bare et godt menneske. Han er ikke bare en religiøs leder. Overhovedet ikke. Han er konge. Han er regent. Han er majestæt. Han vandt over dødsrigets magt. Han vandt over syndens magt. Og derfor er der ingen autoritet i synden. Der er ingen autoritet i døden mere, så længe du er i Kristus. Herren, han frelser dig. Ud af slaveri, ud af vold og lænker, ud af nederlag, tomhed og meningsløshed. Han tager dig igen. Jesu Kristi rensende blod. Halleluja. Det er en vigtig søndag. Og det er det, fordi at der er nogle mennesker, der får hjælp i dag. Det ved jeg bare. Helligånden, han er her. Jesus, han er her. Gud, han er stor. Han er meget større end vores allerstørste udfordring. Halleluja. Fik du det der til at virke? Det gjorde du. Så jeg har ikke 25 slides til dig. Jeg har kun et, og det står åbenbart ganske småt. Men det er vores vers i dag. Ole, han har læst teksten omkring Palmesøndag. Men det her, det bliver min Palmesøndags tekst. Der står sådan i den normale oversættelse: I kære, jeg formaner jer til som udlændinge og fremmede at holde jer fra kødets lyster, som fører krig mod sjælen. Og så står der på hverdagsdansk: Elskede venner, det er dig. I denne verden er vi kun på gennemrejse. Vi bor her en kort tid som udlændinge og fremmede. Derfor opfordrer jeg her til ikke at bukke under for selvisk begær, for det ødelægger sjælen. Det er ikke så meget den sidste halvdel af verset, vi skal fokusere på, fordi det så bliver det sådan en trist søndag måske. men første halvdel af verset har virkelig, virkelig talt til mig, og det, jeg vil gerne dele noget ud fra det. Jeg ved ikke, hvordan du ser på dig selv, men føler du dig som udlænding og en fremmed? De fleste af os, de er sådan rimelig godt etableret med hus og bil og hund og fast indtægt og husleje, der skal betales. Men det her, det er noget, der rumsterer i mit hjerte, fordi jeg synes nogle gange, at man bliver sådan lige lovligt etableret. I hvert fald, når man spejler sig i det her vers. Så jeg ved ikke, om du føler dig som en udlænding eller en fremmed, men et eller andet sted, så vil Gud gerne have, at du ser på dig selv som sådan. Men hvis man er udlænding og fremmed, så må det betyde, at der er et andet sted, man kommer fra. Så må der være en anden verden. Hvis man er udlænding, så hører man ligesom til et andet sted, end der, hvor man er lige nu. Og det er lidt det, jeg gerne vil sige lidt om i dag. Og det er ikke til fremmed, eller hvad hedder han, Peter, det var ikke Paulus. Det er så tit, vi citerer Paulus, men det er Peter den her gang. Det er ikke til fremmed, han siger det. Hvis du læser vers 1 her i første kapitel, så står der faktisk, at han skriver til de kristne. Så det er til dig og mig. Det er til os, der sidder her i dag. Selvom teksten er skrevet for et par 2.000 år siden. Halleluja. Amen. Jeg ved ikke, herinde i det her lokale, så bliver jeg altid helt vildt tør i munden. Jeg har faktisk tænkt på, om det er noget med luften. Om det er, fordi Helligånden er her så stærkt, så det ligesom dræner alt, både fysisk, psykisk og åndeligt. Men et eller andet sted, så hvis jeg drikker noget vand, så er det altså bare derfor. Jeg ved ikke, men herinde i det her, så eller sådan noget med det her luftsystem, vi har, det ved jeg ikke. Halleluja. Jeg har taget... Kjeld, jeg skal bestille noget nyt olie. Det var min egen skyld, jeg ikke har spurgt dig. Men det var ikke noget, jeg havde planlagt for længe siden. Jeg har taget noget salveolie med i dag, som jeg havde derhjemme. Det skal vi bruge senere. Men kan vi ikke bestille en ny portion? Sådan i løbet af de næste måneder her, når du får tid til at arbejde med det. For jeg tror, det er vigtigt. Du er klar? Okay. Men vi kunne ikke lige finde noget i huset i dag. Jeg tror, det er brugt det hele. Det virker så godt, så det er brugt op. Men det er jo bare lige en parentes, det skal vi bruge senere. Halleluja. Yes. Sidste gang vi snakkede sammen, eller jeg stod her, så snakkede vi om at blive frelst, at blive født på ny. At blive født fra mørkets rige over i lysets rige. Kan du huske det? Og hvis der er nogen, der har spørgsmål til det, så stil dem endelig. Der var et par stykker bagefter, der synes, at det måske var lidt uklart noget af det. Så stil bare gerne et spørgsmål. Men det i relation til det her vers, og det vi snakkede om sidst, så må det jo betyde, at man hører til to steder. Altså hvis jeg skal se på mig selv som udlænding, men også som statsborger, som dansker her, så kommer der lige pludselig et eller andet dobbelt ind i billedet. Er det ikke rigtigt? Jeg slog faktisk op.
i leksikon. Hvis jeg har det med. Det har jeg her. I Danmark er dobbelt statsborgerskab ikke tilladt for voksne. Medmindre det fremmede statsborgerskab er tildelt, uden at man har ansøgt om det, for eksempel hvis man har giftet sig til det, eller er født ind i det. Så et eller andet sted, så har vi et problem. Fordi Paulus han siger i Efeserbrevet, at mit borgerskab, det er i himlen. Men jeg er samtidig dansk statsborger. Hvor mange her er dansk statsborger? Er der nogen, der ikke er? Der er faktisk nogle stykker. Men hvis du er dansker, født i Danmark, har dansk indfødsret, så har du ikke mulighed for at være statsborger i et andet land. Med mindre, at du bliver født ind i det, eller du gifter dig til det. Og når jeg har arbejdet med det her vers, så selvfølgelig tænker man på sig selv som dansker, som, fordi man bor her, man er her, man er etableret. Men sådan i forhold til Guds rige og de ting, vi står i, tænker du så på dig selv som en udlænding? Tænker du på dig selv som en fremmed? Hvilket statsborgerskab tænker du dig selv ud fra i din hverdag? Vi kan godt læse det her vers om i Efeserbrevet. Det står i det tredje kapitel. Skal vi læse det? Nej, det passer ikke, hvad jeg siger. Det er Filipperbrevet. Det er Filipperbrevet, det tredje kapitel. Filipperbrevet, det tredje kapitel. Og det 20. vers, så står der her, men vort borgerskab er i himlene. Derfra venter vi også Herren Jesus Kristus som frelser. Vort borgerskab er i himlene. Derfra venter vi også Herren Jesus Kristus som frelser. Det vil sige, at jeg hører til både der, og jeg hører til både her. Eller her og der. Begge steder på en gang. Men hvad er mit udgangspunkt? Det var lidt det, vi var inde på sidst også. Hvem er det egentlig, jeg er? Hvor kommer jeg egentlig fra? Hvad er det egentlig, jeg vil? Og tænker jeg mig selv som en fremmed her? Hvor godt etableret er jeg? Hvad styrer de ting, jeg gør? Hvad styrer de ting, jeg siger? Hvad styrer de ting, jeg tænker på? Hvis jeg er udlænding, hvis jeg er fremmed, så må det jo netop betyde det, ordene betyder, at jeg er fremmed. Jeg er lidt træt af de der prædikener, som har været i løbet af de sidste 10 år, hvor prædikanten er rigtig god mening hele tiden pointerer, at vi er jo helt almindelige. Vi er jo ganske almindelige mennesker på linje med alle andre. Jeg synes bare, det er lidt forkert et eller andet sted. Fordi vi er faktisk ikke helt almindelige. Et eller andet sted, så er vi fremmede. Der er noget over dig og mig, som er svært at definere. Der er en helligånds dimension, en herlighed, en anderledeshed, som gerne skulle manifestere sig og vise sig. Så meget, så folk de lægger mærke til det. Vi er anderledes. Vi er ikke som alle andre. Halleluja for det. Fordi der er noget håb i det, der er noget styrke i det, der er noget forventning i det, der er noget anderledes i det. Vi hører til et andet sted. Ja, nu er jeg allerede langt ud over de her noter her, som jeg ikke kan bruge til noget alligevel. Kan det ikke være lige mig? Men et eller andet sted, så hører vi til to steder på en gang. I mit arbejde, så har jeg haft lidt kommunikation og samarbejde med den amerikanske ambassade i Danmark. Den amerikanske ambassade i Danmark, men ambassadøren i Danmark, den officielle amerikanske ambassadør i Danmark, som nu lige er taget hjem, Lori Fulton. Du kender hende også, Søren. Har du mødt hende? Ja, du har mødt hende flere gange. Fantastisk kvinde. Lidt forkert at sige pige om hende måske, men hun er en fantastisk dame, en fantastisk kvinde. Hun har været her, hun har boet her i cirka 4 år, men er lige taget hjem. Vi venter på at finde ud af, hvem den næste amerikanske ambassadør i Danmark skal være. Og har forhåbninger til, at det bliver en person, som ligger på linje med de danske værdier og de danske standarder og noget af det, vi gerne vil. Men der er nogle tegn på, at det ikke helt går sådan. Så det er faktisk et bønneemne, fordi relationen mellem Danmark og USA er rimelig vigtig, men det er en helt anden dimension. Men den næste ambassadør i Danmark bliver forhåbentlig en, som er lige så venlig sindet og lige så åbenhjertet og lige så god en repræsentant for USA, som hun har været. Men pointen med det er, at når du møder hende, når du snakker med hende, når du er sammen med hende, så hører hun til her. Altså hun har været her, og
og boede jo selvfølgelig i ambassadeboligen i København. Men alligevel så kan du mærke, når du er sammen med en, at hun er anderledes. Hun er fremmed. Men hun hører alligevel til. Altså, du kan se det på hende. Den amerikanske tøjstil er lidt anderledes. Håret sidder lidt anderledes. Der er lidt mere lak, og der er lidt mere guld, og der er lidt mere glimmer. Og selvfølgelig taler hun ikke perfekt dansk, men hun kan nogle ord og nogle sætninger, og selvfølgelig bliver bedre til det hen ad vejen. Det er sådan rimelig markant, men alligevel noget over hende, som når du møder hende, så kan du mærke, at hun er anderledes. Altså, hun kommer et andet sted fra. Hun tænker anderledes. Hun kan lide lidt anderledes mad. Når du snakker med hende, så er emnerne måske lidt anderledes, end hvis det er en typisk dansker, du snakker med. Der er noget over hende, som... Det er ikke forkert, men det er alligevel bare anderledes. Hvis du slår lidt tilbage i 2. Korintherbrev. Lidt tilbage i forhold til Filipperbrevet, så er der et vers her, som jeg godt vil have med. 2. Korintherbrev, det 10. kapitel. Hun er den amerikanske, eller har været den amerikanske ambassadør i Danmark. Danmark har 80 ambassader rundt om i verden. Det vil sige 80 ambassadører plus et antal konsulater, som ligger rundt omkring. Så vi kommer op på næsten knap 200 mennesker, som repræsenterer Danmark officielt i udlandet. Hun var så USA's repræsentant her. Men du og jeg, som udlænding, er faktisk himlens ambassadør, her hvor vi er. En ambassadør har nogle officielle pligter, har nogle officielle opgaver. Ambassadøren er udsenderstatens officielle repræsentant. Der er opbakning hjemmefra. Vedkommende er officielt udnævnt. Vedkommende er sendt afsted. Hun har, eller har haft, Obamas fulde opbakning. De ambassadører, vi har rundt omkring i Danmark, de har vores regerings fulde opbakning. 100%. Så når de er derude som fremmede, så ved de, at der er et hjemland, der er et bagland. Hvad var det, jeg sagde? 2. Korintherbrev. Ja. 2. Korintherbrev, 10. kapitel. Prøv at holde fast i den her tanke med, at du og jeg, vi er himlens officielle, udsendte, ikke medarbejdere, men repræsentant. Himlens ambassadør. Himmeriges, kongeriges officielle ambassadør, her hvor vi er. Amen. Halleluja. Så står der her i 2. Korintherbrev 10. kapitel og vers 3. Nok lever vi som andre mennesker, men vi kæmper ikke som værslige mennesker. Vores kampvåben er ikke værslige, men mægtige for Gud til at nedbryde fæstningsværker. Vi lever som andre mennesker, men alligevel så kæmper vi ikke som andre mennesker. Vi er anderledes. Det kan duftes på os, vi er anderledes. Det kan smages på os, vi er anderledes. Men alligevel så er vi almindelige mennesker. Halleluja. Jeg har tænkt meget på det, Morten han prædikede om for nogle søndage siden. Hvor han prædikede om det her med ikke at tale udenom. Og jeg har godt tænkt mig at udvide det lidt. Kan du huske, hvad han sagde? Han havde den her pointe fremme med, og ikke hele tiden at tale udenom, hvis du er i en situation. Hvis nu du for eksempel vil sidde ved frisøren, og så spørger hun dig, hvad skal du i weekenden? Det her tit både. Og så fortæller man, at der er børnefødselsdag, der er det og det, der er det og det, og der er det og det. Og så kommer man en eller anden mærkelig årsag igen på søndag formiddag. Det var det, han talte om. Men som repræsentant for et andet sted, så er man jo interesseret i at fortælle om det, hvor man kommer fra. Det er jo derfor, man er repræsentant. Det er jo det, jeg er en ambassadør for. Og jeg har bare skilt mig selv lidt ud, også efter det Morten han sagde, for det var virkelig lige ind til mig, den der. Jamen... Helt banalt ned på det niveau, hvor du talte om det. Men så tænkte jeg på, hvorfor ikke udvide det?
Hvorfor ikke, i stedet for at lade være med at tale udenom, hvorfor ikke så bestemme sig for, som repræsentant og ambassadør for et andet sted, og så lægge til hele tiden, når folk de spørger? Altså hvis nu folk de spørger, hvad skal I i sommerferien? Jamen vi har skåret lidt ind i år. Vi skal på sommercamp, enten i Kolding eller Maja eller et andet sted, og det er ligesom det, vi holder os til. Nå, I plejer der at være 3 uger sydpå, eller 14 dage på Gran Canaria eller et eller andet. Jamen det skal vi ikke i år. Men det skal vi ikke, fordi at vi har bestemt os for noget andet. Nå, hvad er det så? Jamen det er fordi, at i vores kirke, der har vi et projekt i øjeblikket, hvor vi støtter et børnehjem i Indien, og de mangler et tag til deres nye bygning. Og det her tag, det skal på den bygning, fordi når det regner og det stormer, hvad er det for et børnehjem? Jamen det er et børnehjem, der startede, fordi jeg kender dem og dem, som er sendt ud, og det er det. I stedet for at stoppe dem der og sige, jamen det, hvis jeg tænker på mig selv nogle gange, så vil jeg have sagt, jamen det har vi ikke råd til, vi prioriterer anderledes i år, og så lukker den der. Eller når folk de spørger dig, har du fået den nye, sidste nye telefon, Kasper? Hvorfor? Du har ikke råd. Og så kan man lukke den der. Nå, du har ikke råd. Du plejer altså at have det sidste nye. Ja. Du har prioriteret anderledes. Og så, jamen jeg har prioriteret anderledes. Jamen det er fordi i vores, den her forening, kirke jeg kommer i, der har vi nogle udfordringer i øjeblikket. Vi har 50 børn, som mødes hver weekend, og gulvtæppet inde i vores børnelokale, det ser ud som om, at der har været borgerkrig derinde, og der har været madkrig. Så jeg har prioriteret, i stedet for at købe den sidste nye iPhone 5, 6, 7, så vil jeg hellere være med til at give til det. Altså læg til, i stedet for hele tiden at stoppe den der og trække fra. Og så åbner du et eller andet, som giver folk noget at tænke over. Og det behøver ikke at være evangeliet proppet ned Jesus på 5 sekunder. Det er den her naturlige samtale. For hvis man er ambassadør for et eller andet, hvis man repræsenterer noget, så er man jo interesseret i at fortælle om det. Og der er et eller andet galt, hvis vi ikke er interesseret i at fortælle om det her sted. Hvis du ikke er interesseret i at fortælle om det her sted, så fortæl dig i det mindste om Jesus. Amen. Nok lever vi som andre mennesker, men vi kæmper ikke som andre mennesker. Og jeg har bestemt mig for hjemme ved os, at vi skal være en ambassadørfamilie. Altså vores hus, det er den officielle himmelske ambassade på vores gade. Og når folk de kommer derind, så skal de mærke, at der er noget, der er anderledes. De behøver ikke at have et skilt, eller jeg behøver ikke at sætte et skilt op ude på væggen, hvor der står med guldskrift i de fineste bogstaver, du kan forestille dig, himmelsk ambassadør, udsendt fra himmeriget til Aalborg. Nej. Når de træder ind i vores hus, så skal det kunne mærkes, så skal det kunne ses, så skal det kunne høres, selvom vi er en ganske almindelig familie. Og alligevel så er vi ikke. Og alligevel så er vi ikke. Fordi der er ting hjemme ved os, som vi bare ikke siger. Der er ting hjemme ved os, som vi bare ikke tænker. Der er ting hjemme ved os, som vi bare ikke åbner for i fjernsynet. Der er ting hjemme ved os, som vi bare ikke bruger penge på. Altså nu siger jeg, men det kunne lige så godt være dit hus, dit hjem, din lejlighed, dit sommerhus. Altså det skal kunne mærkes, at vi er anderledes. Det skal kunne mærkes, at vi kommer et andet sted fra. Sidste gang, der var vi også inde på Jesus, jeg har diskuteret med en her for nylig, eller ikke diskuteret, men mailet lidt frem og tilbage, om Jesus liv, det var interessant eller ej. Altså levede Jesus et interessant og tiltrækkende liv? Gjorde han det? Tror du, Jesus han var interessant at være sammen med? Var han spændende at være sammen med? Han havde en mission, ja, som vi hørte, at han kom for at skulle frelse verden. Men et eller andet sted, så tror jeg, at der hvor Jesus han var, der var aldrig kedeligt at være. Den her anderledeshed, den her fremmedhed, den her at være udlænding, det kunne mærkes, det kunne smages, det kunne ses. Og jeg vil hellere have, at folk lægger mærke til det, end jeg prøver at et eller andet sted i løbet af sådan en aften, hvor man har gæster, få proppet en eller anden 5 minutters prædiken ind, hvor de får evangeliet råt og fuldstændig skåret til, og så sidder de der fuldstændig chokeret bagefter og ved ikke, hvad de skal gøre sig selv. Lad dem da mærke den her anderledeshed. Lad dem da mærke den her duft. Lad dem tænke over det her, som du tilføjer, i stedet for at stoppe samtalen, hvor der var noget naturligt at tilføje, fordi det er det, der er en del af vores liv.
Hvis vi skal snakke om den her weekend, så jeg ved ikke, hvor mange der var her i går, men der var arbejdsweekend, hvor der blev flyttet rundt på nogle ting. Jeg sad derhjemme og prøvede at få lidt styr på det her, så ellers havde jeg været her. Men hvis nogen spørger dig, hvad du har lavet i den her weekend, jamen så fortæl om, jamen vi har et fantastisk hus nede ved havnefronten, og jeg var inde for at hjælpe med at flytte rundt på børnelokaler og det ene og det andet, fordi vi har så stor vækst og så mange udfordringer, så vi vil gerne, nå, hvad er det for et hus? Om det er et hus, der ligger dernede, det er det, der står tro på, og det er for øvrigt åbent for alle. Hver søndag har vi et arrangement, som er åbent for alle, så hvis du ikke skal noget søndag formiddag, jamen så kom ind, så kom kig forbi, vi giver en kop kaffe. Amen. I stedet for at korte den af og sige, jamen, og gøre det mærkeligt, gør det underligt. Halleluja. Yes. En anden ting, jeg har tænkt på, det er, som ambassadør for himlen, så er du ikke sælger. En ambassadør er ikke ansat som sælger. En ambassadør repræsenterer. Han har ikke et produkt, han skal have solgt. Og jeg synes, der nogle gange er gået lidt for meget drejning i at tænke det over i, at man er, at det er et møde med mennesker, det er et salgsmøde. Jesus kommer ikke i sådan nogle små prøveeksemplarer, hvor du kan gå ned i gågaden og så dele dem ud i sådan nogle. Du kender de her små pakker med 2 stykker tyggegummi i, eller en flaske shampoo den her størrelse, eller hvad ved jeg, eller nogen, der sælger telefonabonnement. Det er simpelthen for lavt at synke ned. En sælger, han er ansat. I en salgssituation, eller en sælger, som er ansat et eller andet sted, så er det noget for noget, så er man ansat til at udføre et stykke arbejde. Der skal være noget, der går tilbage. Du får løn for at repræsentere det her produkt. Og et eller andet sted, så kan du mande dig op til at brænde for det her produkt, mandag, tirsdag, onsdag, torsdag, fredag. Men hvis det er sådan, vi tænker om Jesus og det evangelium, vi har, jamen så bliver det også derefter. En sælger har også fri en gang imellem. En sælger brænder for sit arbejde måske fra 8 til 4, og så er det det. Hvis vi tænker sådan om det, vi har, så bliver det alt for lavt. Vi prøver ikke at sælge noget til nogen. Vi prøver at vise et liv. Vi prøver at repræsentere noget. Jesus kommer ikke som et gadeskilt, vi kan sætte op hernede eller nede på gågaden, og så giver vi noget, og så går vi hjem igen. Det er et liv, vi skal repræsentere. Så lad være med at tage dit job ind i dit kristenliv på den måde, hvis du arbejder med salg eller repræsentation eller et eller andet. Jesus er meget mere end det. Han er meget større end det. Lad være med at lade det synke ned på det niveau. Hæv det op i stedet for. Så hvis du sælger, så tal om din fritid i stedet for dit job. Eller uanset hvad du laver. Halleluja. En ambassadør er aflønnet hjemmefra. En ambassadør er ikke ansat i det land, vedkommende er i. En ambassadør er sendt ud, og løn og opbakning og det hele kommer hjemmefra. Hvis der har været et eller andet angreb på den amerikanske ambassade i København, så er der en hotline tilbage til Det Hvide Hus, og så i løbet af, så hurtigt det kan lade sig gøre, så hænger der en amerikansk US-helikopter over ambassaden og hiver dem op og flyver dem hjem. Der er fuld opbakning hjemmefra, både beskyttelsesmæssigt og økonomisk. En ambassadør, som er sendt ud og som arbejder, som repræsenterer, er ikke bekymret for sin løn. Der er statsgaranti hjemmefra. Og det er dagens vigtigste pointe, og det er her, vi kommer til det, vi skal nå også. Du er udsendt. Som ambassadør har du magt eller fået mandat til at kunne bede den her bøn, som vi også snakkede om sidste gang. Kom med dit rige, ske din vilje. Du har mandat hjemmefra til at bede den bøn. Og hvad står der videre i den bøn? Giv os i dag vores daglige brød. Skal vi læse den? Det er faktisk længe siden, vi har læst eller bedt den sammen. Spørgsmålet om jeg overhovedet... Jo. Det er Matteus, er det ikke det? Det er mærkeligt, det er faktisk i frikirkekredse, der er det sjældent, vi læser den her bøn. Matteus evangeliet kapitel 6 står den i hvert fald. Fader vor, ja vi kan den måske udenad,
Skal vi bede den sammen? Skal vi sige den sammen? Jeg står først, derfor skal I bede således. Vor Fader, du som er i himlene, helliget blive dit navn. Kom med dit rige, ske din vilje, som i himlen, således også på jorden. Giv os i dag vores daglige brød, og forlad os vores skyld, som også vi forlader vores skyldnere. Og led os ikke ind i fristelse, men fri os fra det onde, for dit er riget og magten og æren i evighed. Amen. Giv os i dag vores daglige brød. Helt konkret, så er der nogen, der har behov for, at det her, det går i opfyldelse. Som ambassadør for himlen i det her land, det danske kongerige, hvor du er udsendt, hvor du er udstationeret, kommer et andet sted fra, som fremmed, som udlænding, officiel ambassadør for himlen, så er der nogen, der har brug for, at det her ord, det går i opfyldelse i dag. Jeg er træt af hele tiden at blive beskyldt for, at vi prædiker for meget om overflod og velsignelse og det ene og det andet og det tredje, for jeg synes ikke, det er det, vi lever i. Lever vi i sus og dus? Bruger vi alverdens penge på det ene og det andet og det tredje forkert? Altså, hvor mange af os herinde er millionærer, som kører i den nyeste, flotteste bil hele tiden? Men de der, det er sådan en parentes det her også, men de der beskyldninger, de er stadigvæk på os som menighed, og stadigvæk på os som lidt som kirkesamfund, og jeg er så træt af hele tiden at skulle forsvare os selv, når vi er derude. Bare for 14 dage siden var jeg på konference i maj, hvor vi helt... Jeg gør det med glæde, jeg gør det med himmelsk fred og tålmodighed og velsignelse. Men et eller andet sted, så synes jeg ikke, det billede, det passer på os. Vi har ikke fået det gennembrud endnu, som vi har prædiket så mange år. Men det kommer, og det er også det, vi talte om sidst. Det kommer, men ikke for din og min skyld. Ikke for din og min skyld. Men giv os i dag vores daglige brød. Helt konkret er der nogen her, der har brug for, at det går i opfyldelse. Og det kan vi godt udvide lidt. For nogen har helt konkret brug for, at der sker et skifte i det job, du har. I de ting, du arbejder med. I de ting, du bevæger dig i din dagligdag. Halleluja. Og det vers, vi skal stå på lige om lidt, når vi skal salve nogens hænder. Det står herom i Efeserbrevet. Undskyld, hvis det ikke er helt vildt struktureret, men Helligånden har ligesom planlagt de her ting i sidste øjeblik. Og så har jeg bare hjulpet ham med ligesom at guide det frem til det, vi skulle, ikke? Han har brede skuldre til at bære det. Der står her i Efeserbrevet, det 4. kapitel og vers 28. Paulus han taler, eller skriver her om det nye liv til menigheden i Efesus. Så det står selvfølgelig i en sammenhæng. Men der står her i vers 28, den der stjæler, må ikke mere stjæle, men skal tværtimod slide i det og selv frembringe noget godt med sine hænder, så han har noget at give af, så han har noget at give af til den, som har behov for det. Det blev ikke særlig godt, vi prøver igen. Den der stjæler, må ikke mere stjæle, men skal tværtimod slide i det og selv frembringe noget godt med sine hænder, så han har noget at give af til den, der har behov for det. Jeg ved ikke, hvad du har. Jeg ved ikke, hvad du arbejder med. Jeg ved ikke, hvad du har i dine hænder lige her nu. Både sådan helt konkret, men også i overført betydning. Men jeg ved bare, at der er nogen, der har brug for at få et job. Helt skåret ind til benet. Brug for at få et job. Få noget indtægt på kontoen. Og så ved jeg, at der er nogen, der har en situation i deres nuværende job, hvor tingene bare har brug for at tage en drejning. En positiv drejning. Ikke, at du nødvendigvis skal skifte job, men der er nogle ting, som skal løses. Jeg kan ikke løse dem for dig. Du synes måske selv, du ikke kan løse dem. Men Helligånden kan løse dem. Helligånden kan løse dem for dig. Halleluja. Giv os i dag vores daglige brød. Jeg har taget noget salveolie med. Og lige om lidt, så skal vi salve nogens hænder. Fordi, uden at skal gå ind i en lang prædiken omkring det, så er det Guds vilje, at du selv skal frembringe noget godt med dine hænder. Der findes et job til dig. Herren vil, at du skal bruge din styrke, din energi, dit engagement, alt det du kan, på at frembringe noget godt med dine hænder.
Han har ikke udsendt dig som ambassadør her, som fremmed, som udlænding. Og så lad det blive sin fiasko. Han har en plan. Og den plan er undervejs. Den er under planlægning. Den er allerede planlagt. Men den ser dagens lys lige om lidt. Og salveolien i dag bliver et koblingspunkt, så Helligånden forløser det, så det kommer til at blive virkelighed. Halleluja. Halleluja. Er du med på det? Hvis du læser i din Bibel og finder alle de steder frem, hvor der skete noget overnaturligt i forhold til lidt af det, vi så på sidste gang, bespisningsunderet for eksempel. Hvis du finder de steder frem, som handler om at forløse en overnaturlig situation, hvor der var tale om det daglige brød, hvor der var tale om helt konkret jordnat, der var nogen, der skulle have noget at spise, eller i vores overført betydning, at de skulle have et job, så ser du alle steder, at Gud han peger på noget, de havde i forvejen. Kan du følge mig? I første kongebog, i 17. kapitel, der har du enken i Sarepta. Hun havde en håndfuld mel, og hun havde en lille smule olie. I anden kongebog, det 4. kapitel, og vers 2-7, der havde du en anden enke. Hun havde en lille krukke olie. Det var hende, der skulle kalde på alle naboerne og bede dem komme med deres krukker, og så blev de fyldt. I det samme kapitel, den havde jeg faktisk ikke tænkt på ret meget før, i det samme kapitel, anden kongebog 4, 42-44, der er der en mand, som havde 20 bygbrød og noget frisk korn. Det mættede en stor mængde. Og så har du det, vi læste sidst i Matthæus 14, 13-21, bespisningsunderet. Du har Johannes evangeliet, det 21. kapitel, hvor disciplene er ude at fisk. Jesus kommer ind på stranden og siger, og råber ud til dem, kast net ud på højre side, i stedet for det, I lige har gjort. I alle de her tilfælde, plus andre, som vi kunne tage frem, det var bare lige dem her, jeg nåede at læse ind for i formiddag, så peger Gud på noget, de havde i forvejen. Enken havde en lille smule mel tilbage og noget olie. Det havde den anden enke også. Manden havde nogle bygbrød. Drengen havde 5 brød og 2 fisk. Peter havde en båd. Jeg ved ikke, hvad du har, men vi har alle sammen et eller andet. Og jeg har bedt blandt andet Lena og Benjamin om at tage hele deres liv med transformeret ned på deres CV. Og jeg ved ikke, hvad behovet er konkret. Jeg er ikke opdateret 100% på jeres position, men jeg har bare i mit hjerte følt i flere uger, at vi skulle velsigne jer og salve jer den her formiddag. Fordi der er nogle ting, som skal forløses. Og hvis vi salver jeres CV, som repræsenterer hele jeres liv, så kommer der til at ske en forskel. Og jeg sendte en sms til Nick her til morgen med samme formål, at vi skal salve de CV'er, så der kommer til at ske noget. Gud, han peger altid på et eller andet, vi har i forvejen. Og jeg ved ikke, hvad du har. Nu har jeg ikke skrevet eller sms'et til alle sammen, for jeg ved ikke, hvad det er, du står og mangler, eller det, du gerne vil have lavet om på. Men vi kan salve dine hænder. Vi kan salve dine hænder, så de kan komme til at frembringe noget godt, så du kan forsørge dig selv, så du kan give til andre, hvad der er behov for. Amen. Jeg læste et spændende interview med Klaus Risk her. Ham kender du. Skurk, der har siddet i fængsel, men også lavet mange spændende ting. Han siger faktisk, det var et interview, der var på P3 her for nogle få dage siden, og så blev det skrevet ned og lagt ud på Danmarks Radios hjemmeside. De her to gutter på P3, den her ungdomskanal, de interviewer ham omkring iværksætteri. Prøv på at få ud af ham, hvordan han er lykkes. Prøv på at få ud af ham, hvad de skulle gøre, hvis de skulle lykkes og tjene de penge, han har gjort. De skal så ikke lave alle de dumme ting, men et eller andet sted, så kan han noget og har kunnet noget. Og det han siger her til sidst, og de bliver fuldstændig chokeret, jeg ved ikke, om du har hørt interviewet, men de siger, eller de spørger ham til sidst, hvor mange penge skal vi så komme med? For at få vores idé, for vores projekt ført ud i livet. Penge, siger han så, men jeg skal ikke bruge nogen penge overhovedet. Det, jeg skal bruge, det er jeres viden, det er jeres kunde, det er jeres evner. Så kommer pengene bagefter. Pengene er ikke noget problem. Lad os salve det, du har. Lad os salve dine hænder, så de kan frembringe noget godt. Det er Guds model. Han peger altid på et eller andet, vi har i forvejen. Og jeg har også bare på hjertet at sige, at det, du har, det kan være, at du er blevet så træt af det. Du har set på det i overvis. Du har tænkt på det i overvis. Det lille, du har. Du føler ikke, det er noget som helst værd. Men den her formiddag, eller når du kommer hjem, eller når du gør det, så løft det op for Herren og sige, Herre, det her, det er det, jeg har. Jeg har ikke andet end det her. Brug det.
Vi tænker hele tiden på de 5 brød og de 2 fisk. Men prøv at lægge det til side, og så tænk på, hvad du har. I 1993-94, der stod jeg lige pludselig i Sverige, i en 200 kvadratmeter stor lejlighed. Jeg skulle starte på bibelskole. Jeg skulle betale husleje i den her lejlighed. Om 2-3 måneder senere, der kom dem, jeg skulle bo sammen med. Jeg havde lige sagt farvel til en læreplads, en af de på det tidspunkt hotteste og mest moderne tøjkæder i Danmark. Jeg fik tilbud om at blive ladt op i hele kæden og ende med at blive butikschef måske. Men jeg vidste bare, at jeg skulle afsted på bibelskolen. Jeg fik mulighed for at komme ind i den her lejlighed, 200 kvadratmeter stor lejlighed midt i Uppsala. Og min svoger, Thomas, han kørte mig derop med de få ting, jeg havde, og pludselig så stod jeg der i et kæmpestort rum. Mine 2-3 papkasser, det eneste, jeg havde taget med, og havde ingenting ud over 16.000 danske kroner på kontoen, som jeg havde sparet op i løbet af det sidste år. Hele pointen med at tage på bibelskole i den model, der er der, det er, at du finder et job ved siden af. At du selv enten har penge med nok til at forsørge det hele året, det kan du også gøre, men det havde jeg så ikke. Men det går ud på, at du finder et job. Og jeg kan bare huske, at jeg stod der i den der lejlighed, en ganske almindelig mandag formiddag, tror jeg det var, fordi vi var taget op i weekenden. Midt i sommerferien, stort set alle andre danskere var hjemme. I var hjemme, du var hjemme, I var der ikke. Den eneste, som var tilbage, som jeg havde et halvt telefonnummer på, han har sagt, en lille kontakt til, det var Jesper Knuds storebror, David Knud. Det navn siger sikkert ikke ret mange noget, men nogen siger det noget. Han boede deroppe og bor der stadigvæk. Han var ikke særlig interesseret i at hjælpe mig. Der kom masser af danskere hele tiden, og han havde gang i hans job og alt muligt. Men jeg stod der i den der lejlighed, og så skulle jeg have en løsning på det her. Og det eneste, jeg havde, som sagt, det var, at jeg havde taget nogle få ting med. Resten havde jeg solgt eller givet væk, fordi at nu var det her, det handlede om. Ude i den her lejlighed, der var sådan et lille pulterkammer. Det var sådan en underlig situation, fordi deroppe, der kan du leje mange lejligheder, som egentlig er møbleret, hvor der folks ting er der i forvejen. Men så leger de den ud til bibelskoleelever eller andre, som har brug for at være der. Og så har man sådan lidt, der står ting og sager rundt omkring. Skal man kigge, skal man ikke kigge? Så går der et par dage sådan, okay, vi åbner døren, vi kigger. Men for at gøre en længere historie kort, ude i det her bullekammer, der stod en gammel skrivemaskine. Ikke sådan en elektrisk en, som man kunne sætte strøm til, eller, og så var det fancy og flot, det der kom ud. Men en gammel skrivemaskine, som man trykker på den der måde. Jeg havde ingenting, jeg havde ingen kontakter. Jeg havde et halvt telefonnummer til ham, og så havde jeg en halv, man kan ikke have en halv cykel, men jeg havde en gammel cykel, som dem, der havde boet der før, havde ladet stå, som jeg måtte få. Og jeg kan bare huske, at jeg stod der. Hvad gør man så? Du har sagt farvel til, eller ikke farvel til alt, jeg kunne tage hjem igen, hvis det var, jeg ville, men det var ikke målet. Og jeg bestemte mig bare for i det øjeblik, jeg tager den her, eller jeg låner den her skrivemaskine, og så prøver jeg at skrive en ansøgning, så godt jeg kan, på halv svensk, på halv dansk. Og så fik jeg David der til at hjælpe mig lidt og putte nogle svenske ord ind og et eller andet. Det var virkelig ynkeligt, hvis jeg skal sige det helt ærligt. Det var ikke værd at sende ud nogen steder. Altså, hvis Kent havde fået det i posten, så havde han ikke engang givet at åbne brevet. Jamen, du forstår, hvad jeg mener. Altså, man kommer og prøver på at søge job i udlandet, og så sender man en halv ansøgning på svensk-dansk, og har erfaring fra noget i Danmark, som ikke rigtig kan bruges til det job, man egentlig søger. Jeg kan bare huske, at jeg tog noget på papir, eller tog noget papir på det i den her gamle skrivemaskine, skrev den her ansøgning, kørte rundt på den her gamle cykel, og afleder den her ansøgning på de få kontakter, jeg havde, og andre steder, hvor jeg vidste, de havde måske brug for nogen. Og så brugte jeg resten af tiden på at være hjemme med den her lejlighed, og bare prise Herren, og løfte det her op, som ingenting var. Altså den her gamle skrivemaskine, som burde have været smidt ud for 20 år siden på det tidspunkt. Men Gud er fuldstændig ligeglad. Den historie kan I få senere, men med tiden i løbet af ganske få måneder fik jeg så meget arbejde, så jeg var nødt til at sige nej til noget af det. Noget af det, du har, du er så træt af det, du har set på det, du har smagt på det, du har set på det så længe, at det hænger dig langt ud af halsen. Men du er nødt til at tage det og løfte det op. Det ser lille ud eller småt ud i dine øjne, men i Herrens øjne er han fuldstændig ligeglad. Fordi det, du har at byde ind med i situationen, den her gamle skrivemaskine, hvad du end har, dit CV,
det matcher alligevel ikke den udfordring, du står overfor.